Her er Pepito. Han tæller balloner på strøget, men det der med bogføring, det er ikke lige ham, så vi hjælper ham lidt. Vi bruger det dobbelte bogholderis princip, når vi bogfører. Det handler om, at man skal debitere og kreditere lige store beløb. En debitsaldo, den beskriver virksomhedens omkostninger og aktiver. Og når en debitsaldo forøges, skal man debitere beløbet. Skal den formindskes, skal man omvendt kreditere beløbet. Det, det koster at drive virksomheden, udgør virksomhedens omkostninger. Det virksomheden har bundet penge i, er kaldet aktiver, og det er også kaldet virksomhedens kapitalanvendelse. Indtægter og passiver er kreditsaldoer. De forøges ved, at man krediterer, og formindskes ved, at man debiterer. Indtægter beskriver virksomhedens indtjening, og passiver beskriver, hvordan virksomheden finansierer sine aktiver. Dette er også kaldet virksomhedens kapitalfremskaffelse. Når virksomheden foretager sig noget, som kan påvirke årsregnskabet, skal det altid bogføres. Så for eksempel her, hvor Pepito sælger en ballon til en kunde, så vil det altid påvirke mindst 2 konti. Han sælger ballonen for 25 kroner. Altså skal varesalget forøges med 25 kroner. Da varesalg hører under indtægter, er det altså en kreditsaldo. Og når en kreditsaldo skal forøges, skal man kreditere. Altså skal de 25 kroner krediteres i varesalg. Da man altid både skal debitere og kreditere beløbet, skal vi nu debitere beløbet. De 25 kroner, som Pepito tjener på salget, lægger han i kassen. Kassen er et aktiv og er derfor en debitsaldo. Denne saldo forøges med 25 kroner og skal derfor debiteres med 25 kroner. Ved salget bruger Pepito en ballon fra varelageret. Den koster 1 krone. Da vareforbruget hører under omkostninger, som er debitsaldo, og den forøges med 1 krone, skal vareforbruget altså debiteres med 1 krone. Til salget er brugt en ballon, som er taget fra varelageret. Varelageret er en debitsaldo, fordi den hører under aktiver. Da den falder med 1 krone, skal der altså krediteres med 1 krone fra varelageret. Hver måned betaler Pepito 83 kroner til butikken, han står foran. Da lokale omkostninger er en omkostning, og den stiger, skal lokale omkostninger derfor debiteres med 83 kroner. Beløbet betales fra bankindestående, som er et aktiv, og da aktiver har en debitsaldo, og denne formindskes, skal der altså krediteres med 83 kroner på bankindestående. Arbejdet som ballonsælger er hårdt for Pepitos lunger. Derfor har han været nødt til at købe en inhalator. Denne hører under øvrige omkostninger. Øvrige omkostninger hører under omkostninger, som har debitsaldo, og da den forøges, skal der debiteres med 200 kroner. Beløbet er taget fra bankindestående, som er et aktiv, og derfor har debitsaldo, og da den formindskes, skal den krediteres med 200 kroner. Ved årets udgang skal virksomheden udarbejde et årsregnskab. Dette består af en resultatopgørelse og en balance. Resultatopgørelsen viser, hvordan året er gået økonomisk for virksomheden. Dette gøres ved at sammenligne de samlede omkostninger og indtægter for hele året. Resultatopgørelsen er her opstillet efter kontoform. Denne form går ud på, at man sætter debitsaldoen til venstre og kreditsaldoen til højre. Da omkostninger er debitsaldo, skrives den derfor til venstre. Denne dækker over vareforbrug, lokale omkostninger, bilers driftsomkostninger, salgsfremmende omkostninger, øvrige omkostninger og renteomkostninger. Til højre står indtægter, som er kreditsaldoen. Den dækker over omsætning og renteindtægter. Har virksomheden overskud, placeres det under årets resultat i venstre side, og har virksomheden underskud, placeres det i højre side. Resultatopgørelsen kan også sættes op efter beretningsformen. Her tager man nettoomsætningen og trækker vareforbrug fra. Det giver bruttofortjenesten. Fra det trækker man andre eksterne omkostninger. Det dækker blandt andet
lokale omkostninger og omkostninger til bilen. Det giver resultatet af den primære drift. For det trækker man renteomkostninger og lægger renteindtægter til, og så får man årets resultat før skat. Anden del af årsregnskabet er balancen. Den viser virksomhedens økonomiske situation på en bestemt dag, som regel den 31. december. Her er balancen for Pepitos virksomhed. Til venstre er der hans aktiver, som har debitsaldo. Der er hans klovnebil, driftsmateriel og inventar, hvor hans inhalator går ind under. Han har varelageret af balloner, så godehavender for salg, det vil sige dem, der skylder ham penge, også kaldet hans debitorer. Han har kassen, og han har banken stående. Til højre står hans passiver, som har kreditsaldo. Her har han egenkapital, leverandører af varer og tjenesteydelser, der også er kaldet hans kreditorer, og så har han gælden til sin mor og familie. Fordi både aktiverne og passiverne sammenlagt giver 83.700, er de altså i balance. Med andre ord, regnskabet stemmer.